Hej, i dag vil jeg gerne have lov til at vise jer lidt fra Gregston.dk. Først så går jeg op og skriver Gregston.dk. Jeg vil gerne have lov til at vise jer, hvordan man laver en bruger. Jeg laver lige ud for min egen. Og så laver man en bruger enten ved at trykke her på ny bruger, eller ved at trykke hernede på det store skilt hernede. Så skriver jeg her, hvad jeg gerne kunne tænke jer at hedde. Jeres brugernavn. Så skriver jeg jeres kodeord. Så gentager jeg kodeordet og skriver det en gang til. Og her der skal I skrive jeres e-mailadresse. Den skal være gyldig, fordi at der kommer en mail, hvor du skal aktivere din bruger. Og hernede så trykker du så om du er en dreng eller om du er en pige. Og her så skal du skrive hvad du hedder på Habbo Hotel. I mit tilfælde så er det Nixon the Cool. Og så trykker du jeg accepterer Gregstons betingelser. Og så trykker du opret bruger. Det gør jeg ikke, men når jeg så har trykket opret bruger, så kommer der en mail til dig, hvor du skal trykke på et link, så du kan aktivere din bruger. Og så trykker du herop, og når du har aktiveret din bruger, så logger du ind med dit brugernavn og kodeord, og så er du faktisk inde på Gregson.dk.